Med renaissancen blev hele verden opfattet som et spind af korrespondancer. Melankolien, som er det begreb, der er tema i det her maleri, var i forbindelse med Saturn, det var i forbindelse med et dyr, hunden, det var i forbindelse med kunstnersindet, det var i forbindelse med snedkerhåndværket. Alt i maleriet her har en eller anden reference eller forhold til det temperament, som melankolien er. Det, at melankolien snitter i en kæp, det, at der er det her hekserit med en stakkels kavalier, der er kommet op på Satans buk, det, at der er en hel hær her uden modstandere, der er ingen anden hær. Alle falder, rytterne med deres tunge rustninger vælter ned af hestene. Hvorfor? Alt i maleriet handler om det temperament, som melankolien er, og de følger, det får, hvis man er under indflydelse af melankolien.